Ja, vi fortsætter med 6. del af symbol nummer 12, livet og døden. Afslutningen i det 4. bind af livets bog om det evige liv. Og det evige liv fortsætter i næste bind af livets bog, bind 5. Men her er det altså 6. del af symbol nummer 12. 1563. Men i kraft af, at jordmennesket således er på vej bort fra de dyriske principper og tilstande med hensyn til selvopholdelsesdriften, kan det jo ikke som dyret tage selv, hvilket vil sige stjæle. Det må heller ikke lyve eller bedrage, medens dyret derimod under tiden ved sit udseende ligefrem er født til at narre sine omgivelser. Hvad mener man om kameleonen, der antager omgivelsernes skiftende farver? Eller tigeren? Eller herr Hansen, når han klæder sig ud til karneval, var jeg lige ved at sige. Og hvad mener man om de vandrende pinde, etc.? Lige så må jordmennesket heller ikke som dyret dræbe konkurrerende eller rivaliserende medvæsener. Derfor er der oprettet tugthuse og straffeanstalter. Disse foreteelser udgør altså foranstaltninger, der benyttes i den forvandlingstjeneste, der gør dyret til menneske. Menneskene får straf, hvis de benytter sig af de dyriske principper. Principper, der altså for dyret er den allerhøjeste dyd. De straffes altså hos mennesket, hvis det er dyriske tendenser af samfundet. Medmindre det er de store forbrydere, så hylder man det. Bankdirektører og andre, der stjæler med arme og ben. 1564. Hvorfor er nævnte foranstaltninger kommet ind i verden? Hvorfor kan jordmennesket ikke blive ved med at benytte sig af det dræbende princip, således som det netop måtte og kunne i sin fjerne fortid? Hvorfor kaldes dette dræbende princip i dag synden eller syndens sol, når det tidligere i menneskets historie var gudstyrkelse, var helteliv, var vejen til datidens gude yndest og himmeriges rige? Her vil man måske svare, at det er fordi menneskene jo bliver klogere og mere erfarne, mere intelligente. De bliver mere og mere trætte af denne evindelige mentale vulkan- eller jordskælvstilværelse, som det dræbende eller næste forfølgende princip i sig selv er. Og det er fuldstændig rigtigt, men det er ikke noget udtømmende eller endeligt svar på forvandlingsspørgsmålet. Der må være en årsag til, at individet med sin intelligens netop vælger og vrager. Denne årsag er individets evne til at føle lyst og ulyst. Hvis der ikke bag intelligensen lå denne evne, ville individet jo aldrig nogensinde få brug for sin intelligens. Intelligensen er netop et middel eller en evne, ved hvilken individet mere eller mindre er i stand til at frigøre sig fra det, imod hvilket det føler ulyst, og skabe tilknytning til de ting, imod hvilket det føler lyst. Evnen til at føle lyst og ulyst er jo det samme som evnen til at føle behag og ubehag, hvilken evne igen ligger til grund for al oplevelse og manifestation. Det er fornemmelsen af behag og ubehag, der dirigerer individets instinkt, tyngde, følelse, intelligens, intuition og hukommelse. Der fik vi rigernes navn, det kan vi lige repetere. Tyngde, instinkt, planteriget, tyngde, dyreriget, intelligens, nej, følelse, det rigtige menneskerige. Intelligens, den havde vi der, og det er visdomsriget. Intuition, det er den blå, det er den guddommelige verden, og hukommelse. Det er også det, der hedder salighedsriget, mineraler osv. Denne evne er altså moder evnen til alle øvrige evner. Den er urevnen eller den mentale instrumenttavle, igennem hvilken jeget dirigerer hele sin oplevelse af livet. 1565. Ja.
Alle nuancer i livets oplevelse, lige meget hvor store eller små disse så end måtte forekomme, er i sin dybeste analyse nuancer i behag og ubehag. Behag og ubehag er igen kun fornemmelsesindtryk eller sansernes reaktioner over for berøringen med ydre ting. De ydre ting eller foreteelser, der omgiver et levende væsen, afføder altså i væsenets sanser en fornemmelse af behag og ubehag. Men en ting, der fornemmes som ubehag af det ene væsen, kan samtidig fornemmes af et andet væsen som behag. En ting, der er kedelig for det ene væsen, kan være umådelig interessant for det andet. Ligesom en ting, der i dag er overordentligt velvære og glædebefordrende for et væsen, senere hen af samme væsen kan fornemmes som ubehag eller lede, skønt tingen i sig selv ikke har forandret sig. Det er derved åbenlyst, at sanserne har forandret sig, og med sansernes forandring også livsfornemmelsen eller livsoplevelsen. Og denne sansernes forandring og dermed forandringen af livsfornemmelsen viser sig at være fuldstændig planmæssig. Men dermed er livsfornemmelsen eller livsoplevelsen således en organiseret foreteelse. Det er denne organisering af sansernes reaktionsevne og den heraf følgende forandring af livsoplevelsen, der åbenbarer sig for os som identisk med naturens kredsløb, der igen i sin højeste analyse udgør spiralkredsløbet. Spiralkredsløbet er således i virkeligheden det samme som en hensigtsmæssig organiseret regulering af sanse- eller livsoplevelsesevne. Og vi ser altså spiralkredsløbet mellem den tykke mørke streg der og den tykke mørke streg der. Det er et spiralkredsløb med en kulmination af mørke øverst og en kulmination af lys. Vekselvirkende. Da det er en organisering af selve livsoplevelsesevnen, ligger nævnte spiralkredsløb over denne evne og bliver derved i sig selv det allerhøjeste bærende princip. Det udgør selve bindeledet mellem jeget og dets livsoplevelse. Det bestemmer dets lyst og ulyst fornemmelse. Det er funderet i X2 og forgrener sig ned igennem alle afdelinger i X3 og behersker disse totalt. Da samme kredsløb således udgør den allerhøjeste regulerende faktor i det levende væsens struktur, næst efter jeget, genkender vi denne faktor som identisk med den højeste ild. 1566. Denne højeste ild er altså det samme som fundamentet for individets evne til at fornemme lyst eller ulyst, behag eller ubehag, velvære eller livslede. Men dette at føle lyst, behag eller velvære er jo en seksuel fornemmelse. Det er rigtigt, at man i al almindelighed ikke plejer at erkende følelser, der ikke lige akkurat direkte har med formeringen eller selve paringen at gøre som seksualisme, men er behags- eller vellystfølelse i princip ikke den samme nydelse, ligegyldigt ad hvilken vej den så end opleves. Hvilken måde den er frembragt på, forandrer jo ikke princippet. Er behag ikke behag og nydelse? Er behag ikke behag og nydelse ikke nydelse, ligegyldigt hvad der så end fremkalder nævnte? Er det ikke således, at det er en nydelse at spise, når man er sulten? Er det ikke en nydelse at have afføring, når naturen her kræver det? Er det ikke en nydelse at sove, når man er træt eller søvnig? Og er det ikke en tilsvarende nydelse at vågne, når man har fået udsovet? Hvilken af alle normale funktioner er ikke en nydelse? Ved en indgående iagttagelse af alle normale legemsfunktioner viser det sig således, at de i virkeligheden alle betyder nydelse for deres ophav.
men så afviger de i princip ikke fra den almenkendte seksuelle nydelse, selvom de naturligvis ikke kan måle sig med den i kraft og styrke. Mellem den seksuelle nydelse og andre organiske nydelser er der således ingen principforskel, men kun gradsforskel. 1567. Denne gradsforskel er ikke anderledes end den gradsforskel, der er mellem stammen i et træ og dets grene. Alle det levende væsens nydelser, dets evne til at fornemme behag og ubehag, udgør kun et princip, en samlet organisation i form af det seksuelle princip eller den højeste ild. Nævnte ild eller princip er at ligne med et stort træ. At dette træ udgør for dyrenes vedkommende parings- eller ægteskabsdriften stammen, og alle de andre af de samme væseners fornemmelser af nydelser, af nydelse grenene. Men for dyrerigets vedkommende er dette træ underkastet dødens eller vinterens princip i spiralkredsløbet. Det er derfor ribbet for løv. De dyriske væsener er bladløse træer i kredsløbets store vinterzone. Vi må lige zoome ind på dyreriget. Det orange felt efter det røde der, hvor mørket kulminerer, og hvor mennesket også er hjemmehørende endnu. De dyriske væsener er bladløse træer i kredsløbets store vinterzone. Dyrerigets individer i form af hankøn og hunkøn udgør en skov af bladløse træer. Det sande eller virkelige liv, den højeste ild eller den virkelige seksualisme er lige så skjult i disse væseners organisme og fremtræden, som det sande liv i et træ er skjult under dets bladløse vinterperiode. Den højeste ild, det seksuelle princips virkelige kulmination, er derimod at ligne ved det løvfyldte, blomstrende eller frugtbærende træ. Ligesom et træ om sommeren i sin løvkrone, sine blomster og frugter, farver og dufte, svulmer af åbenbaret synligt liv, således skal det levende væsen også fremtræde med en løvkrone af svulmende liv, i hvilken dets blomster og frugter, farver og duft i form af den højeste intellektualitet eller kosmisk bevidsthed, dets viden og kulden i form af næstekærlighed, gør det til beboer af spiralkredsløbets sommerzone eller himmeriges rige. Det er altså her. Gør det til et træ i en overdådig løvfuld skov af væsener i Guds billede. 1568. Men nu er det jordiske menneske organisk bundet til spiralkredsløbets kolde vinterzone. Her hvor mørket kulminerer. Man kan se pyramiden øverst, der er skraveret med mørke streger. Den tiltager for at kulminere midt i dyreriget, og så aftager den, og lyset begynder gradvist. Dets bladløshed består i, at det kun kan elske det modsatte køn. Det kan ikke elske sit eget køn så højt, at det kan fornemme paradisets lykke med det. Og af det modsatte køn må det kun elske et væsen, sin ægtefælle. Så himlen eller paradiset føles. Elsker det flere, begynder helvedes giftige flammer at slå ud. Og hedder det ikke netop, derfor skal manden forlade sin fader og sin moder og blive fast hos sin hustru, og de skulle være til et kød. Og skal hustruen ikke netop i manden erkende sit overhoved? Hedder det ikke her, at manden er kvindens hoved? Hun må altså være ham underdanig, og kun ham alene. Der er således ingen muligheder for at elske sin næste som sig selv
eller på en sådan måde, at paradiset føles. Jordmennesket er omgivet af et ocean af væsener, der alle i virkeligheden er dets næste. Men en vis part af disse er det rent organisk forhindret i at elske, fordi de udgør dets eget køn. Og er den anden part, det modsatte køn, som det organisk er skabt til at elske, må det kun elske et væsen. At himmeriges rige er en umulighed for det jordiske menneske under dets hankøns- og hunkøns tilstand, bliver her til en åbenlys kendsgerning. Ja, det må man da sige. Det er ikke let. 1569. Men når verdensgenløsningen ikke desto mindre lader forkynde fra tusinder af prædikestole i tusinder af år verden over, at du skal elske din næste som dig selv, i det dette er al lovens fylde. Og dette påbud faktisk går igen i al skabelse af humanitet og kultur, vidner dette jo om, at de gamle ægteskabelige moselove, der går ud på, at manden skal holde sig til sin hustru, og at hustruen skal være manden underdanig, samt påbudet om dødsstraf for den, der elsker sit eget køn, ikke er bestemt til at skulle være evige, disse påbud. Og hvad siger det moderne daglige liv? Er her ikke et ocean af overtrædelser af disse moselove? Er tallet på de mænd, der ikke holder sig helt til sin hustru, ikke stadig stigende? Og hvor mange hustruer tror man, der finder den højeste lykke i at være sin mands slavinde, når man ser bort fra forelskelsesperioden eller de såkaldte hvedebrødsdage? Tror man ikke, der inde bag et hvert bryst, hvis ophav ikke lige akkurat befinder sig i en forelskelsesrus over for et bestemt væsen, sidder en længsel efter også at beundre og elske skønhed og ædelhed hos andre end lige akkurat hos den ene, der af moselovenes rationering er tildelt og under andre former og forhold end den ene urform, der af de samme love er foreskrevet. Hvis ikke der netop var dette, hvortil så hele Kristi mission, hvortil verdensgenløsningen, hvad er det, menneskene skal løses fra? Er det ikke netop fra dyrerigets traditioner, manifesteret i moselovenes forskrifter? Det moderne, intellektuelle menneske begynder at forstå, at vel var moselovene for sin tid guddommelige og et absolut uundværligt fundament for skabelsen af datidens kultur, ligesom de også for mange mennesker i dag endnu er uundværlige, og derfor at disse må overholdes. Men af denne grund at forlange disse respekteret og overholdt af absolut alle mennesker, er det samme som at dæmme op for livsløsten og dermed for udviklingen. Det er at dæmme op for Kristi mission og indflydelse. Det er at holde menneskeheden nede i forkrøbling, primitivitet og nedværdigelse. Det er frem for alt at stimulere ejendomsbegæret af sin næste og dermed modarbejde uselviskheden og den heraf affødte humanitet eller næstekærlighed. Det er ikke så mærkeligt, at der måtte føjes et nyt testamente til det gamle af Moses og profeterne oprettede testamente. 1570. Og det er heller ikke så mærkeligt, at der måtte føjes et tredje testamente til, som Martinus har skrevet, som vi her læser op af, Livets Bog. Vi forstår således her, at den varige fred ikke kan funderes på en organstruktur, der betinger, at dens ophav kun kan elske det modsatte køn, som altså i dyreriget. Eller en part af verdens indbyggere, og derfor er født til mere eller mindre at hade eller føle sjælelig antipati mod sit eget køn eller den anden part af menneskeheden. Ligeledes kan den virkelige fred heller ikke blive til 100% virkelighed i en verden, hvor helvede
kun kan holdes borte ved, at kærligheden er rationeret, således at paradiset kun kan opleves med et eneste væsen af modsat køn. Tror man ikke, det er nødvendigt for skabelsen af det virkelige himmeriges rige eller en absolut varig fred, at væsenerne kommer til at kunne opleve paradiset med ikke blot et eneste enkelt væsen af alle jordens mennesker, og heller ikke med blot den part, der udgør det modsatte køns væsener, men derimod med absolut alle dens mennesker. Dette at skulle elske sin næste som sig selv, er ikke en blot og bar dannelses- eller høflighedsformalitet. Det er virkelig en af hjertet fremtrædende kærlighed, der fordres. Men en af hjertet fremtrædende kærlighed kan nemlig kun være en organisk udløsning. Forskellen på en organisk kærlighed og dannelse eller høflighed består netop i, at kærligheden er en organisk udløsning, ligesom lunge- og hjertefunktionen. Noget, der er uden for individets vilje, medens dannelse derimod kun er en intelligensfunktion bestemt af viljen. Altså en ydre lag fernis, frem for at det kommer dybt indefra. Eller dressur, frem for ægte væsen. 1571. For at jordmenneskeheden kan blive indhyllet i himmeriges rige på jordens fysiske plan, må næstekærligheden altså blive til en i dens væsener boende organisk funktion, uafhængigt af viljen, akkurat ligesom sympatien over for det modsatte køn og antipatien for deres eget køn er en organisk funktion. Og denne næstekærlighedens organiske funktion må da i individet udløse begæret efter at opleve paradiset med et hvilket som helst medmenneske. Dette medmenneske må således udgøre et køn, der kan være tilfredsstillelse for dette begær. Men et sådan køn kan umuligt være han-køn eller hun-køn. Ti da ville næstekærlighedsloven, der forlanger kærlighed til næsten, hvilket vil sige hvem som helst, jo ikke kunne opfyldes. Men et køn, der ikke er hankøn og ikke er hunkøn, kan jo kun udgøre det før omtalte køn eller væsen, i hvilket begge de seksuelle poler, den maskuline og den feminine pol, er blevet jævnbyrdige. Hvis denne dobbeltpolethed i væsenet skal betegnes ved ét køn, kan det kun blive ved at udtrykke den som fælles køn. Men i det seksuelle princip eller den højeste ild igennem kredsløbsprincippet efterhånden forvandler alle jordmennesker til ét køn, fjerner det dermed ejendomsbegærets rod fra væsenets mentalitet. Når det modsatte køn ikke mere eksisterer, kan det ikke afføde rivalisering om besiddelsen af dette køns væsener. Men da alle andre former for ejendomsbegær eller besiddelsestrang i virkeligheden kun er grene eller udløbere af det seksuelle begær efter det modsatte køn, falder disse jo med det nye køns fuldkommengørelse også totalt væk. Krigen, drabene, lidelsen, alt det falder væk. De er bundet til dyreriget. Ved den seksualorganiske strukturs forvandling visner eller hensmuldrer hele fundamentet for det dyriske væsens rivalisering om medvæsnerne og livsgoderne fuldstændigt. Enhver krig, såvel mellem stater som imellem de enkelte individer, er dermed blevet en umulighed. Ja. 1572. Og enhver ublu forretning, der holder andre i slaveri og udnytter dem, er også blevet en umulighed. Når al krig eller det dræbende princip, der i dag tynger så stærkt på jordmenneskeheden, således vil den seksuelle forvandling
totalt fjernes fra individets bevidsthedsområde, skyldes det altså den omstændighed, at polforvandlingen, der hos han- og hunvæsenet skaber selviskheden, ejendomsbegæret eller havesygen som en livsbetingelse i selvopholdelsesdriften, hos det nye køn skaber det modsatte princip, fælleskøn, kaldte vi det før, skaber det modsatte princip, nemlig uselviskheden. Givebegæret eller dette hellere at give end at tage som den højeste livslykke. Når alle således organisk drages sympatisk imod alle, i det alle udgør det tilbedte køn, og lykken ligger i hellere at give end at tage, og dette er organisk dikteret, har jordmenneskeheden fuldkommen gjort kredsløbet. Og der, hvor før krigens eksplosioner og sprængstoffer, de sårede stødsrallen, kulturcentres synken i grus, menneskehedens gudsforladthed eller kosmiske bevidstløshed og dermed dommedagens rasen havde til huse, vil julebudskabets fred være blevet til en kendsgerning, og den forjættede store velbehagelighed for menneskene er i form af kosmisk bevidsthed blevet dagligt liv. Himmeriges rige er blevet af denne verden. Vi har hermed løftet en lille flig af fremtidens slør til side og set noget af den organiske struktur og dens virkninger, der er en livsbetingende kontrast til den organiske struktur, der førte Adam og Eva ud af paradisets have til det dræbende principsregioner, til oplevelsen af dette at dø døden, eller til livet uden bevidsthed om deres egen høje kosmiske identitet med evigheden og guddommen som tidens og rummets herre. Vi har hermed fået et foreløbigt indblik i den totale organfunktion, der bevirker spiralkredsløbet og forvandler de levende væseners sanseevne, således at dens ophav skiftevis oplever nævnte kredsløb som lys, som himmeriges rige, som den allerhøjeste fred, lykke og glæde, og som mørke, som helvede, som den allerstørste ufred, ulykke og livslede. Denne organiske struktur bringer altså det levende væsen til at nyde af kundskabens træ, så det fra sin åndelige frigjorte tilstand i paradiset eller de overfysiske verdener mere og mere indvikler sig i fysisk materie for til sidst helt at være mentalt begravet i denne materie, som vi ser i dyreriget, hvor mørket kulminerer. Denne begravelse betyder så igen, at de hverken kan se guddommen, kosmos eller sit eget jeg som identisk med et evigt liv. Dernæst bringer denne organiske natur igen individet til at udvikle sig af denne materie, hvor det er indviklet, alt eftersom det bliver mættet af fysiske kundskaber og fysisk kunnen, opstår det igen fra den fysiske materie til ånd, til en stråleform i tilværelse, frigjort af den fysiske materiens tyngde. Og det vi at panorere frem, så ser vi, hvordan det går for sig gradvis. Ja, det hæver sig helt op til at se sig selv overleve både tiden og rummet, og oplever dermed fornemmelsen af sig selv som værende et med faderen, guddommen eller livets herre. Og her hvor lyset kulminerer, er det totalt iklædt ånd. Hvor det før var iklædt kød af vand, altså en krop, fysik, så er det iklædt luft eller ånd. Åndelig væsen, fuldt og helt levende, levende væsen. Hvor nu det levende i mennesket er skjult godt bag fysikken og dæmpet ned til vågebluse. 1574. Men organforvandlingen fortsætter stadig og betinger, at en hvilken som helst oplevelsesform afføder mættelse og længsel imod dens kontrast. Og denne længsel fører så igen det himmelske væsen nedad mod mørket, bort fra paradisets have til mættelsen af mørkets oplevelse,
for derefter igennem længslen efter lyset, er der at føre det imod den himmelske verden, og således fortsættende. Vi ser her, hvor lyset er kulmineret i den guddommelige verden, der bliver mæthedspunktet nås, og altså sådan gradvis, og så tiltager kontrasten mørket, og det vokser så, og det er sådan, man indvikler sig så igen mere og mere i fysisk materie for at opleve, få en livsfornyelsesoplevelse. Det evige liv er altså et evigt fortsættende princip i form af en skiftende oplevelse af mentalt lys her og mørke her. Men er det ikke netop dette store generalprincip, vi ser gå igen i en mangfoldighed af variationer på det fysiske plan? Ja, er ikke alle ting underkastet netop dette princip? Kan vi overhovedet pege på noget som helst, der ikke befinder sig på et eller andet stadium i et kredsløb? Er ikke stofferne eller materierne i en evigt skiftende rytme fra faste til flydende til luftformige og derfra til stråleformige åndelige tilstande? Og derfra igen til luftformige, flydende og faste tilstande. Der er således ingenting, der i dag er, som det har været for millioner af år siden, ligesom tingene er i dag, vil være ganske anderledes millioner af år fremme i tiden. Alt er således i bevægelse, er på vandring, er under forvandling. Og denne vandring er altså rodfæstet i det førnævnte store kredsløbsprincip. Er det ikke netop derfor, det hedder? Så længe jorden står, skal sæd og høst, kulde og hede, sommer og vinter, dag og nat ikke aflade. Hvad er dette andet end et fortsættende kredsløb? Og er ikke reinkarnationen i princip netop det samme kredsløb? Er livet ikke her, ifølge kosmiske analyser, en evigt skiftende oplevelse af fysisk og åndelig tilværelse? Igennem det seksuelle princip, eller den højeste ild, opleves livet altså i form af kredsløb. Først opleves det store igennem indvikling og udvikling fremtrædende kredsløb, spiralkredsløbet. Og det er så et helt spiralkredsløb, vi ser der øverst fra den mørke, brede linje til en ny mørk bred linje. Det er så et spiralkredsløb med en kulmination af mørke og en kulmination af lys i et fuldt spiralkredsløb. Dette kredsløb passerer individet så igen i form af de mange mindre kredsløb, vi kalder jordliv, med tilhørende mellemliggende åndelige tilværelser. Dernæst fremtræder det daglige liv eller vores handlinger som et led i kredsløb, der udtrykkes som skæbne. Vores skæbne er således i virkeligheden kun kredsløbet for vores handlinger. Disses eftervirkninger er kun nye stadier, for de er os igennem disse handlinger udløste energier. Men ligesom jordmenneskene ikke kender deres åndelige tilværelse mellem deres fysiske liv, og derfor ikke ved, at de er udødelige, således kender de heller ikke disse deres handlingers kredsløbsbundne eftervirkninger, og ved derfor ikke, at alt hvad de overhovedet kan opleve, kun er eftervirkninger af deres jegs tidligere udløste energier. I det dette jeg er det eneste eksisterende faste punkt, på hvilket dets egne udløste energiers kredsløb kan hvile. De ved således ikke, at de hver især er deres skæbnes eneste absolute ophav. Ja. Jeg er træt. Man holder en pause her, og så fortsætter man i en anden næste video. Man søger den ved at skrive. Hvad bliver det? Det bliver syvende. Man skriver symbol nummer 12. Livet og døden. Syvende del. Så kommer næste. Tak.